Det har vagt opsigt, at byrådsmedlem og forretningsmand i Svendborg, Jørgen Lundsgaard, i strid med reglerne i lokalplanen, har lavet en rød facade på sin ejendom i Møllergade i Svendborg. Han har ifølge Fyns Amtsavis fået et påbud fra Svendborg Kommune om at ændre farven på facaden, og han risikerer i sidste ende at blive politianmeldt, hvis han ikke vil følge påbudet. Men Jørgen Lundsgaard vil kun ændre farven, hvis kommunen også ændrer farven på rådhuset, som Lundsgaard mener også er ulovlig. Jørgen Lundsgaard var ifølge eget udsagn ikke bekendt med reglerne for farver på byens facader, og han betragter hele sagen som en øjenåbner i forhold til, at reglerne er blevet for komplicerede. Det er en fin øvelse selv at være kommet i klemme. Nu ved jeg, hvilke udfordringer borgerne har med det her, siger han til avisen. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.